Elsker du junkfood, men er bange for at tage på? Så sig med her. Det sidste råd, det er absolut det bedste. Det allerførste, du skal styre på, det er dine kalorier. Du skal ligge i et kaloriebalance, og hvis dit mål er at tabe dig, så skal du ligge i et kalorieunderskud. Og hvis du sørger for at medregne dit junkfood i din kalorieberegning, så du stadig ligger i et kalorieunderskud, så kan du sagtens spise junkfood uden problemer og uden det ødelægger dine resultater. Og nummer 2, prioriter dine proteiner. Hvis du sørger for at ramme dit proteinindtag for dagen, så kan du sagtens supplere med en burger eller en pizza, eller hvad end det er, du har lyst til, uden at du mister dine gains. Og nummer 3, nyd livet. Det hele handler om balance. Min anbefaling, det er 80-20-reglen, hvor du 80% af tiden spiser nærigt mad, og 20% af tiden spiser, hvad end du har lyst til. Men selvfølgelig med måde. Hvis du følger de her 3 tips, så lover jeg dig for, at du sagtens kan leve et liv, uden at det skal være restriktivt, uden at du behøver at være en fanatiker, og uden at du skal udelukke madvarer, du elsker. Skriv din yndlingsmad i kommentaren, og følg for flere tips.